Og så må du tage brillerne af. Hej, jeg hedder Jon Lund. Og min ven, han hedder Lasse, han ligger over i sengen. Lige om lidt, så har han tænkt sig at præsentere vores nye projekt, den her blog, som du lige er tunet ind på. Så I får bare lige Lasse her. Ja, det er fordi nu har vi alt for meget at lave, og vi har lige læst en blog om en lidt overvægtig pige, som åbenbart aldrig har været så mildt deprimeret hele sit liv, som hun dog selv siger det. Så nu har vi tænkt os at lave en blog om, hvordan man overlever på skrald, bare fordi. Så det handler bare om at sub og like det, så skal vi kraftedeme nok vise jer, hvordan det er, man lever for ingen penge. Peace out. Lad os prøve at vise din dyne. Nå ja, min dyne består af Pokémon-laner. Vi kan lige finde den, hvor fanden er Pudden? Det er jo egentlig ikke et lagen. Nej, det er Pikachu. Kan du også lide sangen? Nej. Jeg drager ud på livets vej. Jeg har et enkelt... lort. Ej, det er rigtigt. Nå, det var første video. Farvel.